Og så bliver vi altid hurtigt enige om, at vores roller vist komplementerer hinanden meget godt. For hvis vi kun havde lyttet til mig, så kunne vi meget vel have stået med en nedrivningsklar parcelvilla i Nyborg, a la Sofie Lindes nyindkøbte lig af et sommerhus på Langeland. Og havde vi kun lyttet til dig, var vi blevet nødt til at væbne os med et arsenal af ørepropper for at kunne sove for letbanen. Og lige så god du er til at tage let på livet, så elsker jeg dig for, at du også altid opmuntrer mig til at tage chancer og kaste mig ud i livet. Ellers havde vi nok aldrig siddet i vores elskede hus på Ahornvej. Jeg føler mig beæret og enormt heldig. Det gør jeg, fordi du er et positivt menneske, som jeg elsker at bruge min tid sammen med. Jeg kan være afslappet og helt mig selv i dit selskab. Du er rigtig god til at bekræfte mig og få mig til at føle mig elsket. Og så er du god til at udfordre mig, hvis jeg for eksempel bliver for konfliktsky. Både i vores relation, men også i relationen med omverdenen. Mikkel, tak fordi du gør mig til den heldigste pige i verden. Og jeg elsker dig, og jeg glæder mig til at bruge resten af vores liv sammen. Og så vil jeg gerne slutte af med at uddele en kæmpe skål for Mikkel.